Velkommen til Blæsenborg Meditation. Mit navn er Tina, og jeg er din guide. Det er tid til, at du skal sove. Har du brug for en alarm i morgen, så er det tid at stille den nu. Læg dig godt til rette. Læg din dyne eller dit tæppe tæt omkring din krop, som hvis det var, at din dyne eller tæppe ville give dig et kæmpe kram som tak for i dag. Og træk nu vejret dybt ind. Og gør det et par gange for at mærke luften, hvordan den passerer gennem din krop. Måske mærker du noget kulde i din næse, måske først ned i halsen. Mærk, hvordan brystkassen hæver sig, maven der hæver sig. Nu skal du bringe din krop i ro. Til det bruger vi din vejrtrækning. Tre dybe vejrtrækninger. Hvor jeg tæller til fire, når du trækker vejret ind, så holder du dit vejr, mens jeg tæller til tre. Og så puster du ud, mens jeg tæller til fire. Lad os gøre det sammen. Træk vejret ind. 2, 3, 4, hold vejret, 1, 2, 3, pust ud, 1, 2, 3, 4, og mærk, hvordan kroppen bare slapper af, falder dybere og dybere ned imod underlaget. Lad os trække vejret sammen igen. Træk vejret ind, 1, 2, 3, 4, hold det, 1, 2, 3, og pust ud, 1, 2, 3, 4. Mærk, hvordan din krop bliver tungere og tungere, og falder dybere og dybere ned mod underlaget. Og træk vejret ind. 1, 2, 3, 4. Hold det. 1, 2, 3. Og pust ud. 1, 2, 3, 4. Slap nu helt af. Og lad din krop falde helt til ro. Og træk vejret stille og roligt i dit eget tempo. Forestil dig,
at din seng står ude på en dejlig varm strand. Prøv at høre lydene omkring dig. Mærk varmen fra solen stråler, der varmer din krop. Kig dig omkring på stranden. Måske er der en slette med lidt græs, måske noget tang. Mærk vinden, som er varmet op af solens stråler. Din krop slapper af, bliver tungere og tungere. Ja, som om at du egentlig ligger i sandet og bare kan mærke, hvordan sandet lægger sig tæt omkring din krop. Trækker vejret i eget tempo, mens du går dybere og dybere og dybere. Gentag nu inde i dig selv. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg.
styrke. Jeg er lys og kærlighed. Ude i horisonten ser du en stor regnbue. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlig. Forestil dig, at du bliver omsluttet af den røde farve. Alt omkring dig er rødt, som hvis du gik ind i en rød rose. Den røde farve forandrer sig nu og bliver orange. Alt bliver orange omkring dig. Lidt som hvis det var inde i en appelsin. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styr. Den orange farve forandrer sig til gul. Alt omkring dig bliver gult, ligesom en citron. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Den grønne farve overtager efter den gule, og alt omkring dig bliver grønt, ligesom græsset. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys. Og kærlighed. Den grønne farve forandrer sig til blå. Alt omkring dig bliver blåt, ligesom havet. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Den blå farve forvandler sig til lilla. Alt omkring dig bliver lilla.
sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Den lilla farve forvandler sig stille og roligt til at blive hvid. Alt omkring dig bliver hvidt. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Oplever nu, hvordan den lille bliver mere og mere lys. Som en kæmpe søjle af hvidt lys, som kommer fra himlen. For at gå over og blive helt hvid. Det hvide lys løfter dig ud af sengen. Nu kan du se dig selv ligge og trække vejret roligt. Langsomt føres du op i skyerne af det hvide lys. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Forestil dig, at det hvide lys er som et brusebad. Du renser din krop i det hvide lys.
renser dit sind i det hvide lys. Alle urenheder forsvinder fra dit ydre og dit indre. Omgivet af det hvide lys, står du på en sky og kan se ned på jorden. Du ser dig selv ligge i sengen med rolig vejrtrækning. Fyldt fred, styrke og kærlighed. Du ser dem, du kender, hvordan de ligger og sover. Du ser dem, du endnu ikke har mødt, hvordan de ligger og sover. Du sender lyset ned til dem. Og omgiver dem med det hvide lys, som renser. Renser dem alle. Nu sender du din kærlighed ned gennem det hvide lys til alle du kender. Alle du møder på din vej. Alle du endnu ikke har mødt. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Se, hvordan jorden drejer sig langsomt og former sig som et hjerte i taknemmelighed for, at du er dig.
Det hvide lys fører dig tilbage til din seng og ind i din krop igen, og du trækker vejret roligt. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed.
Godnat og sov godt. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke. Jeg er lys og kærlighed. Jeg er sund og rask. Jeg er tryg. Jeg er styrke.